Anders, this is indeed a historic moment. Det er næste år, men jeg fik jo at vide, at vi skulle ikke gøre så meget cirkus ud af den her valgkamp, så vi har tonet det hele ikke ned. Men der er dog alligevel en ting, jeg godt vil have lov til at sige. Mine damer og herrer, Danmarks nuværende og Danmarks kommende statsminister, Venstres formand, Anders Fogh Rasmussen! Rigtig mange tak skal du have, Søren. Meget har du brugt mig. Men det her, det er for det bedste. Rigtig mange tak. Tak for invitationen til at være sammen med jer alle sammen her i Sørens lokaler i aften. Og lad mig benytte den lejlighed til at sige tak til jer alle sammen, fordi I slider og slæber for at skaffe Venstre et godt valgresultat den 13. november. Så er jeg på rundtur i øjeblikket i min vandbus, og der er jeg ledsaget af en snes meget ivrige, meget dygtige, meget engagerede VU'er, som er med til at skabe stemme. Et stort tak til jer for jeres indsats. Og tak til alle, fordi I nu sammen med mig i 6 år har arbejdet for at skabe et bedre, et friere samfund her i Danmark. Vi har i løbet af de 6 år, vi har haft ansvar, skabt store fremskridt. Det går rigtig godt i Danmark. Aldrig har så mange været i arbejde som nu. Vores økonomi er i topform. Vi har nu i dag haft skattestop i 2166 dage. Vi har gjort mere end det. Vi har sat skatten ned. Vi gjorde det i foråret 2004. Vi har besluttet at gøre det igen, fordi vi mener, at det skal kunne betale sig at arbejde. Vi har bevist, at man kan sætte skatten ned på arbejde og samtidig skabe flere midler til vores velfærdssamfund og skabe bedre velfærd for danskerne. Da vi satte skatten ned i 2004, der førte det til, at beskæftigelsen begyndte at stige, og noget af det mest positive, det er, at 30.000 på kontanthjælp nu er kommet i arbejde. Det er et af de største socialpolitiske fremskridt, der nogensinde er sket i Danmark. Vi har på den måde befriet os fra den socialdemokratiske tankegang og socialdemokratiske spændetrøje. En typisk socialdemokratisk tankegang, det er, hvis man ser noget i samfundet, der bevæger sig, så siger man, beskat det. Hvis det bliver ved med at bevæge sig, så siger man, reguler det. Og hvis det stopper med at bevæge sig, så siger man, subsidier det. Den tankegang er nu blevet afløst af en helt anden tankegang. Nemlig den tankegang, at ved at give danskerne større frihed til initiativ, større frihed til at vælge, større frihed til forskellighed, så slipper vi kræfter løs i det danske samfund, der skaber værdier til fælles bedste, og ikke mindst til gavn for dem, der har det svagest i vores samfund. Det er den liberale tankegang. Vi har overfor os en opposition,
der ikke har præsenteret et klart og gennemarbejdet alternativ. Ja! Og hver gang de har et så går der ikke ret lang tid før, så løber de fra det lige så hurtigt som en hest kan rende. Bare i sidste uge, der er det hurtigt løb fra 3 løfter om skattestop, om 24 års regel og om skolepolitikken. Ja, i går aftes lovede hun på tv, at hun ikke vil sætte erhvervsskatten op. Det er hun regnet for allerede i dag, så nu holder løfterne en gang. Og det eneste de kan, det er at kritisere. Og de påstår, at vi har bombet det danske samfund nærmest tilbage til stenalderen. Når man hører Socialdemokraterne, så får man nærmest indtryk af, at de befinder sig i en anden virkelighed, nemlig i Vildes virkelighed. Dertil er det kommet, at oppositionen kan ikke huske forskel på, om de har besøgt 5 eller de har besøgt 7. Nu i aften, der nød vi den glæde, at vi får gratis øl. I købte de totalt, og det er det eneste, tror jeg, der er gratis i den her vandkamp. Og husk, at når Helle Thorning giver sin løfte, når Helle Thorning giver en omgang, så er det danskerne, der vågner op til tømmermændene og til regningen.